Hej og velkommen til dagens video. Jeg tænker, vi skal ud og fotografere lidt, for jeg har et kamera, jeg gerne vil teste af. Mit 5D Mark II med 85 mm. Jeg er gået fra en Canon 7D Mark I, altså den her, hvor jeg kørt med som regel. Så jeg kørt den her linse her, 50 mm. De to, de passer godt sammen, synes jeg. Så går det stejlt op her. Jeg er også den vej op. Jeg tænker bare, vi tager den her vej. Så er den oppe på toppen af himmelpinden. Her var engang zoologisk have. Og så har vi mindestenen. Jeg tænker at prøve med 85 mm. For det er ligesom den, jeg er ude på at prøve at få nogle skud med. Jeg tænker, vi skal prøve med den 200 mm. Nu prøver vi at se, hvad der fungerer bedst. Jeg kan godt lide at komme ud og fotografere og komme ud og gå. Det giver altså noget godt for hovedet. Jeg kommer hjem, og så ser jeg med min clips, at jeg kan få lavet en slutning. Ja, det er så det, jeg prøver at lave her. Hvis jeg kan finde ud af det. Nu prøver vi. Vi vil nødt få de her billeder. Det bliver ikke nogle succesfulde dag i forhold til billedmæssigt. Så blev det ikke det, jeg ønskede. Desværre. Så ikke det. Det blev en stor succes. Det er også derfor, der ikke rigtig kommer nogen billeder med i filmen. Vloggen her. Men vi fik da gået en tur. Vi fik styr på den deroppe. Vi fik frisk luft. Så det er ikke spildt. Nogle dage så får man bare ikke noget billede. Det er okay. Jeg kan godt mærke, at jeg er ved at være træt. Nu skal vi have lavet den her slutning. Så vi ses bare i næste afsnit. Kan I have det godt derude?